Hej. Ja. Vi skal ind i klassen. Ja, nu er vi i skole, og klokken den er 10:25. Klar. Lad os gå ind i klassen og hilse på vores veninder. Og venner. Ja. Vi kommer på YouTube, Jens. Hej. Hallo. Hej. Det er Christoffer. Det er bare sådan nogle bøsser. Og det er Frederik, ham der. Hej. Er det ikke fra? Fordi for nice. Haha. Hej, har I oplevet? Hej. I ved godt, nu må I ikke. Hallo, Pia. Hvad laver I? Nu står den der igen. Det er så nogle af vores veninder, som der bare sådan og laver noget på. Vi kalder hende for Rikke. Du måske. Det er Julia. Hvad laver I? Shit, mand. Hvad laver I? Jo. De laver sådan noget spøgelses. Nej, hvad laver I? Vi laver ting. Vi laver noget. Hey, Mau. Det er Marie, som der sidder og laver i gang. Undskyld. I så hende ikke. Og så Det er de grimme, de der. der sidder Nikolaj og spiser pizza. Og Klaas Som ligner mindre en ged. version. Han er vores nationalvæg. Ja, han er en ged. Clara og tegner, og hun er meget god til at Meget tegne. smukke tegninger. Og Alma og Instagrammer. Og du kalder vores grimme vikar. Her er vores... Hej. Nej, du skal ikke sige hej. Må jeg se noget? Du skal sige, jeg er mega grim. Jeg er mega grim. Ja. Yes, perfekt. Vi fik den. Ja. Klasse. Og bang. Og Julia. Og bing. Smuk udsigt. Meget smuk udsigt. Oh my god, det går ikke se sig